Ej, Jonathan, helt ærligt. Hvad? Det er sgu da ikke mig. Jeg ved godt, hvem det er. Linus! Hvem er det så? Alle er fucking liderlige og rowdy herinde. Sværmer der er så fyldt med drama herinde. Har aldrig set så mange slags samlet i en klasse. For snart er på, det kan slet ikke passe. Vi har solbriller på indenfor, vi har forbilleder. Ingen diskussioner, vi er ikoner. For vi ved jo godt at 3B vi piker. Vi går gennem Kenny, og vi ved I kigger. For det er 3B som tænder op i Saxo Party. Instruktør, dansekorte, skuespiller og lydkort i her. For når musikken er skruet helt op, kan man sige Hey Johnny! Media, sminke, koreograf til det hele. Så vi fylder en del. Klassens timer havde vi mange af. Vi har nemlig fattet, vi har drama på A. Mobbet alle ude, det kom kernen tilbage. Skrællet fans sammen, de samlede i A. Så vi jo artige og bagstuen. Det kan selv Mike'en og Jens og Ken. I snakker lort og siger vi jeres fjend. Selv tak for at tale dem. Godt, nu har jeg indkaldt her til krisemøde nummer, mange, her til 3B. Altså, de larmer helt vildt. De hænger i tårne. Linus og Karl, de spiller bold midt i en moderne dans. Altså, jeg ved, Så masser af larm. Ja. Det er lidt sjovt, for jeg kan faktisk ikke genkende det. Er det rigtigt? Altså, ja, de var kun 2 i morges, så der var faktisk ikke så meget larm. Så lidt med frem, ja. Og så dem, der kommer, de har ikke engang det printede kompendie med, som jeg går så meget op i. Nej, og al den service, du går her og printet til det. Altså, jamen, jeg ved det godt, altså det er lidt hårdt at have i 3B. Altså, jeg er klasselærer, og jeg har virkelig haft mange klassens timer. Sidst, altså det ender hver gang i drama. Drama. Man skal også lige tænke på, hvordan er det for dem at være her hver dag. Eller i hvert fald sådan, de to i hvert fald. I hvert fald de to. Jeg tænker sådan på 3B, jeg ved, hvordan det egentlig går. Flyt jer lige, Kenny. Vi skal lige forbi. Vi er 3B. Vi er 3B. Er der noget, jeg skal vide, inden jeg lader det gå? Fordi altså, nu ikke for at hænge dig ud, vel, men jeg har hørt, der var nogen, der sagde sådan, at der var et eller andet med weekenden. Et eller andet med, altså at Liva, du har kysset med Andreas, så skal jeg ligesom ikke sætte ja. Eller, altså Andreas har også kysset med Ella. Altså, lige meget. Altså. Eller har kysset med Karl. Altså, er det ikke fucking irrelevant, hvem der har kysset med hvem? Silje, det er jo kun fordi, du ikke vil have, at folk skal vide, du har kysset med. Du har kysset med Selma, kysset med Isa. Du har kysset med Ella, kysset med Liva. Du har kysset med Mark, kysset med Gus. Du har kysset med Andreas, kysset med Ella. Du har kysset med Mark, kysset med Mille. Du har kysset med Vika, kysset med Dago. Du har kysset med Ella, kysset med Ella. Du har kysset med Ella, kysset med Ella. Ej, guys, det er fucking ikke fair. Altså, I skal altid kaste mig under bussen. Altså, i det mindste, så har jeg ligesom ikke bollet med. nej, det synes jeg sgu da ikke, I skal sige det hele skolen. Ikke når jeg ikke har fået det at vide først. Alle ved, I vil savne os, når vi er væk. Men I skal nok klare den, I har det. Skolen den bliver lidt tom, ja, men glem os nu ikke. 3B om bevar den, var den. Vi kan sidde der i 3 timer og gennemgå sådan problemerne. Jeg ved ikke rigtigt, om der er noget, vi kan gøre. Altså, vi kan også bare... Altså, vi kan bare sige noget. Ja. Jeg er ud af drikke. Det gør vi. Hey. Tak for noget. Vi gjorde det godt. Det siger alle lærerne. Selv MGP han kunne se, vi er det bedste her. Men hun kalder på os, det skal ske. Vi ved, I elsker os, for vi er 3B. Tiden er flot afsted. Fik næsten alle med. Resten står her klar til at sige farvel.
B hopper endnu. Kvalitet. Helt frisk nyt navn til den branche.